Tusind tak. God formiddag. Rigtig dejligt at være her. Se jer alle. Selvom jeg ikke kan se jer. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at få bare lidt mere lys, så jeg kunne se. I Afrika plejer jeg i den tid, hvor man kun havde petroleumslamper, og vi havde sådan nogle møder, så bad jeg folket om at smile, så jeg kunne få lidt mere lys. Det er 8 år siden, jeg sidst stod på platformen her i Mariager. Og egentlig er det et meget stort mirakel, at jeg kan stå her igen. Som mange af jer ved, så har tragedierne stået i kø i mit liv. Jeg har ellers tjent Jesus i mere end 40 år. Og får lov til at se hans fantastiske nåde igennem et liv, hvor jeg har tjent ham som forkynder, som præst og missionær. Siden min ungdom havde jeg kun en passion, og det var, at andre mennesker skulle komme til at lære Jesus at kende. Det brændte i mig dag og nat. Da jeg mødte Ini, da jeg var 18 år, så sagde jeg meget hurtigt til hende, du skal bare vide, at der er en plan for mit liv. Jeg kommer til at tjene Gud, og derfor kan du ikke regne med, at vores ægteskab kommer til at blive som alle andre menneskers. Jeg har en brand i mit hjerte for, at den her verden skal vindes for Jesus Kristus. Og jeg vil satse alt i mit liv på, at det må ske. Og det sjove var, at hun havde den samme brand og den samme længsel i hendes hjerte. Efter jeg mødte en i mit livs kærlighed, så har vi fået lov til at tjene Gud. Vi har gennem 38 år oplevet kærligheden, når den var bedst. Gud gav os 6 fantastiske børn. Og jeg har i alle de år været på de højeste bjerge. Fået lov til at se Gud virke både i Danmark, men også ude andre steder i verden. Jeg har set nogle samfund blive forvandlet ved evangeliets kraft. Jeg har set vækkelser, hvor mennesker stod i kø for at tage imod Jesus, også her i Danmark. Livet det har været et sandt eventyr, kan jeg nok sige. Og der fandtes intet skønnere, end at få lov til i hverdagen at leve i dette kærlighedens univers. Og samtidig få lov til at tjene den levende Gud og være et redskab i hans hånd. Og jeg tror, jeg har været det lykkeligste menneske på jorden. Miraklerne har af og til stået i kø i vores liv. Men jeg har også været i de dybeste dale, og jeg føler næsten, at jeg er kommet hjem og tilbage fra dødsriget, hvor jeg gennem de sidste mange år ikke har kunne leve et normalt liv. Lige efter nogle af de allerstørste sejre oplevede vi for del år siden, at vores ældste søn Dennis han døde meget tragisk, pludselig uden at der var nogen påviselig årsag. Det tog 18 måneder for mig at komme dertil, hvor jeg kunne prædike rigtigt igen. Jeg følte, at livet var slået i stykker. Alt det, der var enkelt, det blev så kompliceret. Og da jeg endelig kom på banen igen efter 18 måneder og begyndte at tjene igen, kom tilbage til Danmark, blev præstepar igen i Aalborg, så blev min kone syg og døde 14 måneder efter af lungekræft. Samtidig med dette oplevede jeg den værste krise i den kirke, som jeg havde været præst og forstander i igennem mere end 19 år, som gjorde, at vi måtte forlade den kirke, som vi havde elsket og betjent og oplevet så stærke vækkelsestider i. De her livskriser slog mig totalt ud, så jeg mistede troen på mig selv, troen på min egen identitet, og jeg troede aldrig, jeg ville komme til at komme op til overfladen igen og komme til at prædike. I alle disse år, hvor jeg befandt mig i sorgens ørken,
så følte jeg faktisk, at Gud havde forladt mig. De sidste 8 år, jeg blev ved med at komme på sommercamp i Mariager. Men mange gange om natten er jeg gået rundt på stævnepladsen mellem teltene og har råbt, Gud, hvorfor har du forladt mig? Hvorfor kan jeg ikke være en del af dit rige længere? For jeg følte, selvom jeg aldrig mistede troen på Gud, så følte jeg, at det var over and out, og at jeg var klar til at blive kasseret, eller at jeg allerede var det. Jeg følte mig, som om jeg havde asyl i mit eget land. Jeg husker, hvor svært jeg havde ved at gå ned på pladsen her nærme mig i Aalborggade. Jeg måtte gå udenom. Det smertede mig, at jeg havde mistet fællesskabet og tjenesten i den kirke, som jeg altid elskede. Og jeg følte, at jeg var forkastet både Gud og mennesker. Og i de her 8 år, der er gået, der har jeg ligget underdrejet og har ikke været i stand til at have en offentlig tjeneste igen. Jeg pakkede mit liv sammen efter, at det egentlig døde. Jeg har haft en madras hos mine børn. Jeg fandt ud af, at man kan klare sig med en tandbørste og en sovepus i bilen. Og alle de materielle ting havde ikke længere nogen værdi for mig. For at overleve arbejdede jeg på Godt TV, Skandinavisk kontor i Hjørring, hvor Kaja og Simon Jakobsen, de virkelig tog sig af mig og var der for mig hver eneste dag. Og der begyndte jeg så småt at vidne og fortælle mennesker om Jesus igen via telefonen. Der var nogle oplevelser, der hjalp mig på vej. Jeg blev kontaktet af et svensk firma, så spurgte om jeg kunne tænke mig at være tourguide i Afrika. Jeg mente, jeg var kvalificeret til det, da jeg kendte forskel på en giraf og en elefant. Mit liv har i de sidste 2 år været meget af en storyteller, hvor jeg fortæller om Afrikas kultur, geografi, antropologi og ellers hvad der er. Men samtidig så oplevede fra første dag, at jeg ikke kunne tie stille med det, som betød allermest for mig. Og oplevelserne med Jesus begyndte at vælge frem fra mit indre. Og jeg begyndte at dele med disse safarigæster, om alle de mirakler, det eventyrlige liv og alt, hvad Gud havde gjort. Og det, jeg ikke troede, jeg var i stand til at sætte ord på igen, begyndte bare at vælde som en flod inde fra mit indre. Og jeg har fantastiske oplevelser i turismens tjeneste, kan man sige. For i november sidste år var jeg på en tur, hvor en af de mennesker, der var med, pensionist på 68 år fra Sverige. Han gjorde mig opmærksom på, efter han den første dag havde hørt mig fortælle, så naturligt om, hvad Gud betød for mig. Han siger, Svend Axel, jeg synes bare, du skal vide, der er 3 ting, jeg hader i livet. Det er præster, det er kirker, og det er kristendom. Jeg synes bare lige, du skal vide det. Fordi han havde haft nogle negative oplevelser i livet. Men det eneste år, det var faktisk efter 5 dage, hvor vi sov i teltet og lyttede til løver om natten, og så bøfler uden for teltet, og vi oplevede alle de ting. Og jeg fortæller ved lejrebålet om aftenen, så siger han, mens hele selskabet er samlet en aften, så siger han, Svend Axel, jeg vil bare sige, for 5 dage har du ændret mit syn på præster, på kirke og på kristendom. Det at få lov til at dele sit hjerte med mennesker, har altid været der. Jeg har måske opdaget, at det ikke altid bare de store skarer, men når man får mennesker på 2-mandshånd, som jeg havde, en af de mennesker, der var med på min tur, i morgen kommer han ud og fuldstændig oversået med udslæt på grund af en allergisk reaktion, og vi har ikke mulighed for at bringe ham til læge eller til sygehus. Så siger jeg til ham, ved du hvad, hvis du vil, så kan jeg bede for dig. Og jeg lægger min hånd på hans skulder, og jeg beder. Det var 9 om morgenen. Da vi skal have frokost 12, så kommer han, og hele selskabet, 15 mennesker, sidder der, og så råber han ud, titter på mig, titter på mig. Titta, det är verkligen borta. SA, han har verkligen kontakt med honom där uppe. Och den slags upplevelser har jag haft så många av. Men så begynte jag också det där riktigt triggade att jag kom tillbaka i tjeneste och begynte att tjene. Det var att jag blev försonad med min kirke i Aalborg. Det är omöjligt att leva i välsignelse, uppleva välsignelse och komma vidare, hvis der er splittelse og uenighed i bagagen.
I sådan en krise vil der kun være tabere og aldrig nogen vindere. Jeg blev klar over, at det er Jesus selv, vi sårer, når vi sårer hans legeme. Og vi vil aldrig komme videre i vores liv, i vores kirker, og heller ikke i at indtage vores by og verden, hvis Kristi legeme er splittet og såret, og vi har den slags ting. Der er behov for forsoning og tilgivelse. Ellers skal den slags konflikter i kirker ligge 10, 20, 50 år være som tikkende bomber, der kan eksplodere når som helst igen. Jeg fik alt gjort op med de ledere, jeg har haft en konflikt med, og de er mine bedste venner i dag. Og jeg nyder at gå i Aalborggade, og jeg går ind i alle telte og alle steder, og jeg krammer, og jeg favner, og nej, kysser gør jeg nok ikke, men jeg er så lykkelig, fordi Gud har forsonet os. Det er, som Josef sagde, da han fik Manasse, Herren har ladt mig glemme, som om det aldrig har været der. Og jeg vil gerne sige tak til Dan og lederskabet for alt, hvad de har gjort i den her fantastiske helingsproces. Og den her forsoning har skabt en ny atmosfære i kirke og i by og i mig og i verden, hvor jeg kommer, synes jeg. Og så er det forunderligt, at Gud har i den her proces kaldet mig til en forsoningstjeneste. Jeg troede aldrig, jeg ville komme til at stå over for en skare mennesker som her i dag igen. Men for 2,5 år siden var jeg på en nytårskonference i Hillsong, Sydney. 8.000 mennesker, der står og lovpriser Gud og tilbyder ham. Og pludselig står jeg op, og så hører jeg mig selv råbe, Gud, giv mig skarerne igen. Nu er jeg klar til det. Og jeg ved godt, det er umuligt efter så mange år i sovens ørken, når man bliver mærket, at man lever videre, som man var før. Jeg har været ude i kampen, jeg har oplevet det værste mørke, man kan opleve. Og jeg ved godt, at arrene ses på mig og præger mig. Jeg er en mærket mand. Men nu har jeg siddet på bænken skadet, men er blevet klar til at komme ind til anden halvleg i finalen. Og jeg siger, jeg føler min ungdomskraft at vende tilbage med fornyet styrke, og jeg er klar til at indtage verden. Og så er det, at Gud taler til mig, og han giver mig budskabet om, hvordan skal vi kunne hele sårede nationer, hvis Kristi legeme er så såret og splittet. Og han giver mig et decideret kald til at rejse tilbage til Tanzania, som er et af verdens mange lande, som i dag er udsat for en øget militant islamisering. Hvor militante islamister rejser sig for at erklære jihad og for at ødelægge Guds kirke, for at myrde vores præster, for at brænde vores kirker. Og så siger Gud til mig, rejs tilbage sammen med mit folk. Og siden april sidste år har jeg været i forsoningsprocesser, hvor i dag oplever det utroligt, at Gud sender mig til hele hans legeme. Jeg sidder med biskopper og samfundsledere fra alle kirkesamfund. Cirka 200 ad gangen til hver freds- og forsoningskonference. Og mit budskab det er, hvis vi skal hele dette land, hvis vi skal opleve, at Gud han kan besejre de onde magter, så må vi som Guds folk blive forenet, så må vi lære at bede sammen. For hvis, som der står i 2. Krønike 7:14, hvis mit folk, som mit navn er nævnt over, de vil ydmyge sig og bede, de vil vende om fra deres onde veje, så vil jeg høre det i himlen, og jeg vil tilgive deres synd og læge deres land. Og jeg tror, at vi ved forenet bøn kan ændre landets skæbne. Jeg er så naiv, så jeg tror, at hvis de kristne vil bede sammen, kan vi forhindre borgerkrig. Jeg tror, at vi kan ændre lovene på Christiansborg. Men vi står ofte langt fra hinanden, splittet, bygger vores egne små riger og glemmer hele riget. Og det er det, Gud har talt til mig om. Foren mit folk, inden kongen kommer tilbage, så vi vil få lov til at opleve, at Gud han gør. Og jeg kunne tale meget om det her. Konflikterne i verden er større end nogensinde. Det virker som om, der er ingen politikere, der kan løse dem. Verden er blevet mere marginaliseret. Konflikten, der er mellem syd og nord, mellem fattige og rige, mellem politiske modstandere. Nye konflikter opstår hele tiden på vores jord. Krige, borgerkrige og stadig nye, skaber nye overskrifter hver dag.
og senest igen konflikten i Mellemøsten. Men hvorfor er mennesket ikke blevet klogere? Hvorfor har vi ikke lært af historiens fejltagelser? Efter 2. verdenskrig sagde man, aldrig mere krig, man dannede FN. Men hvad har det hjulpet? Efter folkemordet i Rwanda i 94, så sagde man, aldrig mere et folkemord, og verden stod sammen og ville prøve på at forhindre nye overgreb. Men der begås stadig nye overgreb mod menneskeheden hele tiden. Vores verden er mere kaotisk end nogensinde, på trods af alle fredsbestræbelserne. Og det virker som om, der ikke er nogen, der kan løse det. For hvem kan slukke hadets destruktive ild, der ødelægger samfund og nationer? Hvem kan tæmme egoismen, der er så ødelæggende for familier og ægteskaber? Hvem kan fjerne fjendskaber mellem mennesker? Hvem kan bringe tilgivelse og forsoning ind i en verden, hvor overgreb og misbrug florerer? Hvem kan eliminere misundelse, der ødelægger så mange mennesker? Mine venner, der findes ingen politiske partier i verden, der kan gøre det. Der findes ingen professionelle institutioner, der magter disse opgaver. Og der findes ingen økonomiske løsninger på den slags problemer. Men jeg vil gerne proklamere her denne dag, der findes en. Jesus Kristus, Guds søn. Han kan løse alle verdens komplekse problemer. Og derfor vier jeg og genindvier jeg mit liv til ham og siger, Jesus, jeg vil stille mig i brandpunktet. Jeg vil gå, og jeg vil være med til at række armene ud, som du gjorde det på korset, for at være med til at forene en stridende verden, for at være med til at forene mennesker, der ikke kan sammen, enten det er i parforhold, enten det er på arbejdspladser, i nationer eller i hele verden. Husk, at I dengang, I var adskilt fra Kristus, var I udelukket fra borgerret i Israel og fremmed for forjættelsens pagt, der siger Paulus i Efeserne 2. Men nu, da I er i Kristus Jesus, er I som engang var langt borte ved Kristi blod kommet nær. For han er vor fred. Og så står der, han gjorde begge parter til et ved sin legemlige død. Han nedrev det fjendskab, den mur af fjendskab, som skilte os, lige før man bliver begejstret. Ikke? Han har nedrevet muren af fjendskab. Lad os proklamere det i verden. Der findes en, som gjorde det, da han gav sit liv på Golgata kors. Han er den samme i dag til at nedrive fjendskaber. Det som skilte os, og så står der ved korset at forsone dem begge i Gud i et legeme. Og dermed dræbte han fjendskabet. Og han kom og forkyndte fred for jer, der var langt borte, og fred for dem, der var nær. Kære venner, der findes ingen anden magt i verden, der kan gøre dette. Og hvor føler jeg mig privilegeret i dag, til at han igen har kaldet mig, og sagt, gå ud i al verden med dette budskab om fred og forsoning til alle mennesker. For hvis ikke vi lærer at tage imod det, og selv kan tilgive, jeg plejer at sige, hvis ikke vi tilgiver, så dør vi. Men vi lever, når vi tilgiver. Den første menighed, de første kristne fik ordet, apostlenes gerning 1:8. Når Helligånden kommer over, jeg skal I få kraft, og I skal være mine vidner, og så siger han, ind til verdens eller jordens ende. Overalt. Menighedsforskere, de fremhæver, at fremgang i den første menighed, det var noget helt enestående. Man havde kun én passion, og det var, at evangeliet det skulle ud til andre. Og det interessante, det er, allerede få decennier efter, at Jesus havde været død og opstanden, så var evangeliet blevet spredt i hele verden. Og det satte tydelige spor overalt i det romerske imperium. Ved I hvorfor? Fordi alle kristne var fyldt med Helligånden og bragte Jesus med sig, hvor de var. Jeg har lige et par slides, vi skal se. Det første, det ser vi her. Det handler om befolkningsudviklingen og kristendomsudviklingen siden 1970. Det er interessant, at hvis man går lidt tilbage og tænker, på Jesu tid var der ca. 300 millioner mennesker på jorden. År 1750, så var vi, eller var vi alligevel ikke dengang, men så var der i hvert fald 760 millioner. 1800, altså der var der 1 milliard. År 2000, 6 milliarder. I dag ca. 7,3 milliarder. Hvis I lægger mærke til kurven her, de to kurver, det røde felt, det er kristendommens udvikling, og det blå felt, det er så befolkningsudviklingen i verden.
Det går fra cirka over 1970 her, så kan I se, at fra 1970, hvis I følger den røde kurve, det er udviklingen af antal kristne i verden, og her taler vi om nominelle kristne. Den blå kurve taler om befolknings, vi kan næsten sige, eksplosionen. Det viser, at uanset hvor mange vi vinder, så taber vi terræn. Fordi befolkningseksplosionen og tilvæksten er så meget mere voldsom end de kristnes vækst på jorden. Lad os lige tage det næste billede. Her, der viser vi, her tager man så den røde kurve, som handler om udvikling i den, det, vi kaldte den første verden, eller det, som man også påtaler som den, eller omtaler som den vestlige verden. Og den blå udvikling handler om det, vi før omtalte som den tredje verden. Det ser ud til, at evangeliet går meget stærkt frem i den tredje verden, men er på retur og stagnerer i den første verden. Og det er interessant. Behøver ikke at se den mere. Det viser bare, at verden har aldrig været så desperat efter Gud som nu. Der har aldrig været så stort behov for mission som netop i dag. Der har aldrig været større behov for, at mennesker stiller sig til rådighed og siger, Gud, vi er klar til at tjene dig. Det tegner sig et meget, meget komplekst billede af missionssituationen i dag. Hvis man ser på det, hvor det hele begyndte i Mellemøsten, og så spredte det sig til Europa og videre til den verden, som vi kaldte den første verden, så ser det ud til, at netop der, hvor det hele begyndte, der stagnerer det først og går tilbage i dag. Vi var inde på det med Tyrkiet her forleden, hvor vi har alle menighederne i Lille Asien, men der er ikke meget tilbage i dag. Og der er behov for at re-evangelisere eller at remissionere den første verden igen. Men det interessante det er, der hvor evangeliet sidst nåede ud til den tredje verden, der eksploderer evangeliet med en voldsom kraft i dag. Philip Jenkins, han skriver i sin bog The Next Christendom om dette, og han fortæller, hvordan denne forskelligartige udvikling er meget symptomatisk. I bogen The Next Christendom, Philip Jenkins, han er historieprofessor ved Pennsylvania State University i USA. Og han siger, det der altid har tiltrukket verdens opmærksomhed, det er det overnaturlige element i kristendommen. Kristendommens force ligger i, at Jesus er opstået fra de døde, og at han har magt til at frelse mennesker. I vores del af verden har vi institutionaliseret Guds kirke. Vi har gjort kristendom teoretisk. Vi har overladt ansvaret til en præstekirke, hvor det er de lønnede tjenester i kirken, som udfører arbejdet. Men i den tredje verden, så bliver enkelte kristne fyldt med Helligånden og deler Jesus med sig overalt, og derfor går det frem. Peter og Johannes, de sagde jo i det nye testamente, kan I huske det? Da man fik at vide, I skal ikke tale mere i Jesu navn, så står der i Apostlenes Gerninger 4, vers 20, vi kan ikke lade være med at tale om det, vi har set og hørt. Altså, det fylder så meget, vi har set og oplevet så meget, så holder det fra ørerne, eller munden, så kommer det ud af ørerne. Altså, vi kan ikke holde, det kan ikke holdes for sig selv. Og vores problem i vores del af verden i dag, det er, at vi kan holde det for os selv, eller vi holder det for os selv. Og så er spørgsmålet, er det fordi vi ikke oplever tilstrækkeligt noget meget med Gud? Vi må erkende, at det lykkedes for djævelen at frarøve, slagte og ødelægge alt for meget. Han har stjålet kirkens åndelige kraft. Og kirken generelt set på verdensplan er mange steder blevet reduceret til en åndelig servicestation, hvor man bruger mest tid på at pleje de kristnes åndelige liv. Sekularisering omkring os har påvirket os og vores menigheder mere, end det lykkedes for os at påvirke det samfund, som omgiver os. Og samtidig med dette, så ser vi det ud som om kristendom mange steder er truet i vores vestlige verden af kulturradikalisme. Vi vidner til en meget stærk afkristning i vores samfund, hvor troen på Gud er parkeret. Civilisationen er på tilbagetog i vores del af verden. Det unormale, det bliver normalt. Og vi påvirkes til at adoptere de værdier, som det gudsforladte samfund lægger for dagen. Det postmoderne samfund har i allerhøjeste grad behov for at opleve Guds kraft og mødet med verdens frelser, Jesus Kristus. Og det Jesus Kristus er den eneste, der kan redde verden. Mine venner, gode fællesskaber i vores kirker, den bedste musik, oratoriske begavelser, der forkynder flotte programmer, det virker ikke på et gudsforladt samfund. Der skal mere til, hvis et afkristent folk skal komme tilbage til Gud. Jeg er overbevist om,
at vi er på vej mod en afmatning. At de lande, hvor afkristning har fundet sted, som Danmark. Jeg tror, jeg profeterer, der kommer en tid, hvor folk vil blive trætte af de konsekvenser, som afkristningen har medført. Der kommer en tid, hvor man bliver træt af, at det unormale, det er blevet det normale. Der kommer en tid, hvor folk vil begynde at søge tilbage til de virkelige fundamentale værdier i kristendommen. Og det skal blive anledning for os at rejse os som Guds folk, som kirke, og sige, nu er vi klar til det. Jeg er overbevist om, jeg har sagt det i Aalborg, der kommer en tid, hvor folk vil søge til Gigantium, den største lokale i Aalborg, for at søge Jesus Kristus igen. Der kommer en tid i Danmark, hvor vores naboer af bygader og folk overalt vil begynde at søge, fordi man er trætte at se Satans destruktive værk i deres familier og i deres nærmiljø. Men hvis vi skal redde Danmark og nationerne, så skal vi tilbage til det personlige engagement. Vi skal alle være missionærer. Du er kaldet, jeg er kaldet til at bringe Jesus til vores nærmiljø. Og Jesus sagde, I skal være vidner. De første kristne, du kan læse om det, Johannes 1, fra vers 35, de mødte Messias. De går til deres venner, til deres familie, siger, vi har fundet Messias, kom og se. Det er det samme, så enkelt er det i dag. Opgaven er ikke fuldført. Er I klar? Jeg vil gerne sige en ting til, det er, hvor skal vi begynde? Jeg er overbevist om, når Jesus siger, at vi skal begynde i Jerusalem, så mente han ikke bare den by. Vi skal begynde i vores hjem. Hvad nytter det, jeg prædiker evangeliet for alle andre, man mister mine børn? Jeg husker meget tidligt i vores tjeneste, da vi ventede vores tredje barn, Heidi, så taler Gud til os om, at kirke fyldte for meget i vores hjem. Jeg var engageret fra morgen til aften. Husker I, København kunne vi af og til, fordi der var vækkelse. Tag afsted, jeg tog afsted om morgenen, kom hjem klokken 2 om natten mange gange. Der var vækkelse, vi trives i det, men på bekostning af familien. Og så på et tidspunkt kommer Gud og siger, det er galt det her. Det er første ansvar, din første kirke, det er din familie, det er dine børn. Og hvad hjælper det, at en dag skal stå inden for Guds trone? Hvor vi skal dømmes ud fra det, vi har gjort, hvis jeg står der. Men måske tusinder mennesker, jeg har vundet for Jesus, men mine egne børn og min familie er der ikke. Så vil jeg være en fiasko. Men jeg sagde til mig selv, hvis jeg den dag står for Guds trone, med min familie og mine børn, selvom jeg ikke har vundet et eneste menneske mere, så er jeg lykkedes, for det er mit første kald. Og vi har behov for en familievækkelse, også i Danmark, hvor Jesus bliver naturligt medlem af vores familier, så folk, de møder Jesus tidligt, så vil de aldrig forlade ham igen. Jeg plejer at sige, familien, hjemmet, det er en kirke, men det er også en bibelskole. Det er der, de lærer at tjene, det er der, de får blod på tanden. Opgaven, den er ikke fuldført. Men vi skal hjælpes ad, og så vil jeg tilbage til Lausanne-erklæringen. Der siger det på den her måde, det kræver hele kirken at bringe hele evangeliet ud til hele verden. Vi må alliere os med alle troende. Vi skal ikke gøre det alene. Opgaven er ikke fuldført. Det kan ske igen i Danmark. Jeg læste Simon Jakobsen, som var direktør ved Godt TV i Danmark. Han har forsket meget i vækkelsen i Løkken. Ved I, at fra 1911 til 1912 blev der frelst 1.000 mennesker i Danmark i Løkken? Og det var da en ung amerikansk evangelist, han prædikede uafbrudt i 150 dage. 1.000 mennesker i lille Løkken. Og så siger vi er nået så langt i dag. Stort set har vi ikke lavet andet end at flytte rundt på vores medlemmer mellem kirker her i Danmark. Frikirke Danmark er ikke blevet meget større. Vi er ikke nået den brede befolkning endnu. Og det humanistiske samfund omkring os, det bliver mere og mere liberalt og antikristligt. De kræfter, som bekæmper kristendommen, bliver mere og mere raffinerede og intolerante. Vi har behov for, at vi fyldt med Kristi kærlighed, så vi igen kan nå mennesker i hans kraft. En gang imellem har vi behov for at standse op. Midt i det, vi betragter som en succes.
Midt i det, der er lykkedes eller mislykkedes, midt i vores traditioner, midt i vores velsmurte maskiner i kirkerne, og så stille os nærgående spørgsmål. De spørgsmål, vi helst ikke vil svare på. De spørgsmål, ingen andre tør stille. Var det dette, Jesus mente, da han sagde, at vi skulle være hans disciple og leve 100% for ham og dele vores tro med andre? Den gamle greve Zinzendorf er kendt for at sige, jeg har kun én passion, og det er Kristus. C.T. Studd, den kendte cricketspiller, professionel cricketspiller i England, som levede for mange år siden, han sagde det på den her måde, og de ord har altid levet i mig. Han sagde, someone to live within the sound of church or chapel bell, but I want to run a rescue shop within a yard of hell. Med andre ord, vi er mange gange tilfredse, hvis vi hører kirken klæder til gode arrangementer, kirkeklokkerne lyder, vi lever vores trygge, komfortable miljø. Vi går i kirken, hvor vi har lyst til at være. Men han siger, jeg er grebet af en passion. Jeg vil sætte en redningsbåd op en meter fra helvede, fordi jeg vil redde de fortabte. For hvis ikke verden møder Jesus Kristus, så er de fortabt. Så går de til helvede, mine venner. Der er ingen forbehold her. Der er kun én sandhed. Og ligegyldigt om humanistiske den humaniste indflydelse ikke bryder sig om det, så er det kendsgerningen. Det er det, der må drive os. Det er derfor, mennesker må frelses. Det er ikke nok med et forslag om, at du adopterer vores hyggelige kristne miljø og vores kaffe og vores kage og vores fællesskab. Det er verden, der går fortabt uden Jesus. Og derfor må vi gå med en passion, der driver os. Samme C.T. Studd, kort tid før han giftede sig, sidder med hans forlovede. Skal tænke på, at han var professionel cricketspiller. Han tjente masser af penge. Så han for øvrigt, der er en ting, jeg har glemt at fortælle dig, inden vi gifter os. Gud har sagt, at jeg skal give hele min formue til mission. Men det var da rart at få at vide et par dage inden brylluppet, ikke? De blev gift. Han gav det hele. Og han er en af de legendariske missionærer i Indien, som vi siger så, taler så meget om. Jeg skal slutte om et øjeblik. Min egen far, Robert Conrad, jeg har hans dagbøger, hans breve, og han skriver her i et af hans breve, lige efter de var kommet til Tiki, lige efter han havde haft et voldsomt hjertetilfælde og blev indlagt på sygehuset i Dar es Salaam 3 måneder, fik at vide af lægen, du må ikke gå ind i Afrika, du må vende tilbage til Europa, dit hjerte kan ikke holde til det. Og han skriver, det kom som et angreb for Satan, fordi det lykkedes at bryde ind i hans rækker. Og så skriver han, hvordan skulle jeg kunne blive? Eller tage tilbage til Europa, når der er tusinder mennesker inde i landet, der aldrig har hørt evangeliet? Jeg vil hellere gå og slides op og prædike evangeliet for de fortabte, end jeg vil blive her og ryste. Og så skriver han, jeg vil hellere dø i forventning, end give op. Han skriver, efter han var kommet til Letiki, holdt et møde et lille sted, der hedder Gurungu, og så skriver han og beskriver det møde en søndag, han har været ude på, hvor de har samlet nogle 100 mennesker under et træ. Sådan begyndte det. Og så siger han, da han kom hjem om aftenen, hvor føles det herligt, når man sådan en søndag aften endelig kommer hjem og kommer til ro. Man er træt, det er sandt. Det er et stort arbejde at tale så meget med en puls på 30. Så han måtte sidde ned og tale. Men tænk, der var 12, der i dag gav deres liv til Jesus. Det opvejer alt. De bøjede deres knæ i sandet, og under tårer bad de synderens bøn. Og så skriver han, dette er værd alle ofre og tårer. Ja, det er værd at give sit liv for. Og kort tid efter blev det en virkelighed for ham. En egen søn, Dennis, stod her på sommercamp under aftenmødet år 2000, hvor Daniel Brolin fra Sverige havde talt og fortalt om, hvordan han og hans kone havde siddet kidnappet under flere måneder. Og så kalder han til forbøn, og Dennis står med Marianne dernede, tager hinanden i hånden og siger, han siger til hende, skal vi ikke gå frem til forbøn? Så holder Marianne ham tilbage og siger, hørte du ikke, hvad han sagde? Det kun, hvis du er villig til at dø for Jesus. Og så kigger Dennis på hende og siger, jamen er vi ikke det? Og de gik frem. Marianne skrev senere, jeg vidste ikke, at Gud ville tage det så bogstaveligt. Gud behøver mennesker, som er villige til at ofre alt for evangeliet. Han lover ikke, det bliver let. Han lover ingen guld og grønne skove. Han lover dig ikke, du skal opgang og svælge dig i fremgang og lykke. Men han siger, jeg vil være med dig alle dage.
Jeg vil aldrig svigte dig. Og som han, som kalder og udruster os, han siger det samme til os her i dag. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor ud og gør alle folkeslag til mine disciple.